Det er det værste. Hvad? Det er det værste, hun bare fyrer den af. Og så begynder jeg også bare sådan, ah, yay. Yeah. Hvorfor står der lige? Fuck det. Watch me explode. Altså, jeg sidder bare her med commentary. Ja. Altså, den venter på, at du går ind på Direction. Så. Ja. Før den dig streamer. Dynamite. Watch me explode. Har du set min Roblox? Det ved jeg faktisk ikke. Det har du. Åh, oh, fuck it, shit. Jeg er klivet, og jeg skruer helt op. Jeg fik bare ikke ret det chok der, eller sådan. Oh, fuck. Jeg tror, jeg skal være med at drikke Sprite hele tiden igennem. Hvorfor er... Det er mine, der sådan. Dynamite. Du har en lille stok sjok til. Gør han det. Sådan der. Jeg kører faktisk ok. Se jer. Burde vi slå det andet til, så vi kan se, hvor mange FPS den kommer til at gøre? Hvad mener du? Ja, hvad tror du? Nå, hvorfor har du åbnet mit? Det kom jeg til. Nå, fordi du bruger det der, og ikke? Jeg bruger Chrome. Ja, i stedet for Explorer. Jeg synes bare, Chrome ikke er så god. Den kører ikke særlig hurtigt. Det må jeg fortælle dig. Ja. Jeg bruger det bare fordi, at det er lige det, jeg... Det er ikke din. Det var min, jeg skulle have åbnet. Hvad? Det var for Simon. Det var dig, som der sagde, at jeg skulle åbne min. Nej, jeg spurgte, om jeg skulle åbne mit, sådan at vi kunne se, hvor mange FPS den kom til. Livestream på 30 FPS. Det kan en fin derhjemme. Kom. Get some rest. You've earned it. Der er ikke noget lag derhjemme. Ja, men altså det er så også fordi, at derhjemme kan jeg godt finde på at køre med et andet livestream på OBS studio. Ja. Det er jo fordi, at OBS den har ikke en FPS-log, ligesom Gamecaster. Gamecaster synes jeg er mere et... Tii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 i
Jeg skal købe den af det der adapter, hvor man sætter et, hvad hedder det, HDMI-kabel i computeren, og så er der flere HDMI-stik i. Ja. Kabel over Wish eller Geek eller andet. Altså, det mest praktiske til skolen, det er VGA. Fordi alle projektor kører på VGA. Jamen, jeg skal ikke have den der med i skole. Nej, nej. Men hvis du skal have en computer med i skole. Det skal være. Det skal det være med dobbelt. Det skal være bare. Det skal være ligesom, den skal have en ligesom, den kører på, kan både køre på VGA. Jamen, jeg har skolecomputer. Beslutter hun.